Hej. En lille øvelse, som hjælper mig til at lande, når jeg er blevet lidt for stresset og lidt for meget op i hovedet, lidt for lidt nede i kroppen. Og jeg vil bare lige dele den med dig. Så find dig et hjørne i dit hus, i din stue, hvor der er rart at være. Og så sæt dig på alle fire. Du behøver ikke en yogamåt under, men det kan være meget rart i forhold til at stå godt fast. Stil dig på alle fire med hænderne under skuldrene, knæene i hoftebreddes afstand. Så starter du simpelthen med at kigge på dine fingre og sørg for, at de er godt spredte. Følelsen af, at du også kan sprede dine tæer ud bag dig, og tæerne peger lige bagud. Så start med at mærke mellemrummet imellem dine fingre. Fornem også mellemrummet imellem dine tæer. Herfra så send din opmærksomhed videre til dine vejrtrækninger. På din indånding så lader du navlen søge nedad, mens toppen af hovedet søger op. Halebenene stritter bagud og op, og på din udånding lader du navlen søge opad. Pres hænderne rigtig godt ned i rundt i ryggen. Have skulderbladene skilles ad på bagsiden, og så fortsæt, så det passer til din egen vejrtrækning med på indåndinger. Navlen der søger ned. Dig der svejer, på udåndingerne er det navlen der søger op. Dig der runder. Du kan sagtens gøre det her med lukkede øjne. Så du holder opmærksomheden inde i dig selv. Næste gang du har ryggen i neutral, så bliver du her. I næste udånding, så tager du din venstre arm og sænker den ned under dig selv, så den kommer ned på gulvet og hvile. Du hviler kinden mod gulvet på modsatte hånd og på fingerspidserne. Og placer armen et sted, så du føler mest mulig frihed i din øverste skulder, i din øverste armhule. Tilbage igen, gør det modsatte, så højre arm langt ind under dig selv, kom ned og hvil. Tilbage op til midten, og så går dine hænder så langt frem foran dig, som du kan. Du skaber længde i ryggen, og samtidig så sæt hofterne tilbage mod hælene, så du virkelig får strukket dig langt. Pres fingerspidserne ned i, så du aktiverer dine arme. Lad ørerne komme på linje med overarmene. Lad nakken være lang og i forlængelse af din rygsøjle. Gør plads til din vejrtrækning. Så kan du gentage det samme, hvor du blot går dine arme lidt mere ud til siden, men får skabt masser af længde. Lad hofterne søge bagud. Lad fingerspidserne presse aktivt ned i gulvet. Og gør det samme til modsatte side. Så til siderne på måtten. Så kig lige til siderne og tjek en gang, hvordan din nakke har det i dag. Hvor langt kan du kigge, uden det begynder at knage alt for meget derinde.
Og så løft din højre hånd op og placer den over dit venstre øre. Tag hovedet lige ned til siden. Det vil sige ikke så du kigger ned, men hovedet lige ned til siden. Og så begynder at presse dit hoved tilbage op i hånden. Så det er altså ikke din hånd, der presser hovedet ned, men du aktiverer nakkens muskler ved at presse hovedet godt op i hænderne. Og så kom stille og roligt ud. Gentag det samme på modsatte side. Hovedet lige ned til siden. Og så ræk hovedet op imod hånden og mærk nakken, der begynder at arbejde her. Slip en gang. Lad hagen søge ned mod brystet. Lad hovedet være tungt, men hold rygsøjlen lang. Og løft op igen. Så lav dit nakketjek en gang til at se om der ikke er kommet lidt mere bevægelighed. Lidt mere frihed i nakken. Så læg dig ned på ryggen. Og læg dig, så du placerer din hånd, eventuelt begge hænder, på din nederdel af maven. Det vil sige, tomlerne ligger fra navlen, og så folder hånden sig ud nedenunder. Og bare luk dine øjne, og dirigere din vejrtrækning ned til din håndflader. Følelsen af, at du kan mærke din mave under hænderne. Mærke, hvordan din vejrtrækning måske gør, at dine hænder løftes en smule. Du kan godt slippe i kæben i begge sider. Tungen er blød. Og ånd gerne ud igennem munden. Og ind igennem næsen. Og så flyt dine hænder op, så nu er det lillefingrene, der rører ved navlen, og hænderne ligger ovenover her i den øvre del af maven. Og så gentag på samme måde. Lad din vejrtrækning nå ned til under dine håndflader. Følelsen af, at du kan måske løfte dine håndflader en anelse på dine indåndinger. Bliv ved med at ånde ind igennem næsen og ud igennem let åben mund. Og så flyt nu dine arme op, lad albuerne hvile på gulvet ud til siden, så dine fingerspidser rører ved dit kraveben, og du ligesom har base her på den øverste del af brystkassen. Og så diriger din vejrtrækning hertil. Følelsen af, at du kan få dine hænder til at løfte sig en anelse. Endda følelsen af, at dit kraveben bliver mere lysende, bliver mere skinnende, rækker mere op, åbner mere op. Og lad så dine arme komme ud langs siden. Læg så din hals føles åben, og følelsen af, at du har lige meget længde på bagsiden af nakken som på forsiden af halsen. Behold øjnene lukkede. Og så starter du et tredelt åndedræt, hvor du på en indånding starter med at trække vejret ind under navlen. Fortsætter den samme indånding lige over navlen, og den sidste indånding helt op til brystet. Og så en lang udånding gennem lidt åben mund. Og på den måde kan du fortsætte med en indånding, der ligesom bygger sig op. Og en lang udånding, hvor du giver slip. Tag en runde, måske 3 gange, måske 10 gange, alt efter hvad der føles rart for dig i dag, når du
færdig med din runde, så lader du din vejrtrækning finde sin egen naturlige rytme. Og når du føler dig klar til det, kan du rulle om på siden og skubbe dig selv op til siden. Og så måske vil du føle dig lidt bedre landet i dig selv. God fornøjelse.